Vi ser på noget sammenligning mellem Sydafrika og Danmark, og vi starter med at se på befolkningen, som vi tydeligt kan se her. I Sydafrika bor der 47,9 millioner, og i Danmark bor der 5,4. Det vil sige, at det er næsten 10 gange flere i Sydafrika. Vi har noget befolkningstilvækst her, det er interessant at se på, at fra år 1975 til 2000, der var befolkningstilvæksten i Sydafrika 2,1, hvor den i Danmark var 0,2. Men det har udviklet sig fra, at man i 2002 til 2015 må det være forventet befolkningstilvækst, som i Sydafrika hedder 0,2%, og det samme gør det i Danmark. Det har noget at gøre med, at Sydafrika er i en udviklingsfase og har været det i nogle år, så man er blevet mere bevidst omkring HIV, og derfor er begyndt at blive opmærksom på prævention, og omkring, at kvinder har mulighed for at beskytte sig ved samleje, og ikke bliver voldtaget lige så meget mere. Og, ja. En anden ting, som er vigtigt at lægge mærke til her, det er, at man kan se den forventede levetid ved fødslen i Sydafrika er på 52 år, mens den i Danmark altså er på 78,7 år. Hvilket jo er en markant stor forskel. Vi lever nærmest 50% længere tid i Danmark end i Sydafrika. Ja. I forhold til børnedødeligheden, så er det også interessant, at Sydafrika har 55% børnedødelighed, hvor der hvor der i Danmark er 4. 55% større børnedødelighed. Ja. Og så har vi også Afrikas og Danmarks BNP, bruttonationalprodukt, som i Sydafrika er på 239,5 og i Danmark er på 258. Det vil sige, at de har nærmest det samme bruttonationalprodukt. Men hvis vi går op og kigger på, hvor mange der bor i henholdsvis Sydafrika og Danmark, så bor der jo næsten 10 gange flere i Danmark end i Sydafrika. Hvilket jo så også gør, at vores BNP per capita per indbygger er 4 gange forskel. Der er cirka $10 per sydafrikansk indbygger og 35 per dansk indbygger. Ja, Afrika det hedder den Sydafrikanske Republik og har en præsident, der hedder Jacob Zuma, hvor vi i Danmark har en monarki med den danske dronning, der hedder Margrethe. Det er en samlingsregering, der består af flere partier på samme måde, som det gør i Danmark. Og den nye forfatning for Sydafrika blev lavet i 1997, og er en af verdens mest demokratiske forfatninger, både politisk, men også inden for de civile rettigheder. Som vi også har hørt tidligere om, så der har været i Sydafrika har der været apartheid, der startede i 1910 med, at de sorte de ikke havde stemmeret, og de havde ikke ret til at eje jord. Og i 1948 der gjorde det så, at der kom en hvid regering, som bestemte, at de hvide og sorte skulle være adskilt, som vi også har hørt om tidligere. I 1994 der blev apartheid afskaffet, men det gjorde så stadigvæk, at de hvide fik lov til at beholde deres privilegier, hvilket gjorde, at man i dag ser de sorte oftest i slumkvarterer, hvor de hvide det er dem, der ejer jorden. Og hvilket også har gjort den store forskel i deres menneskesyn i forhold til Danmark. Ja.